Jeg håber ikke, jeg bliver bandet. Ej, man bliver ikke bare bandet så nemt. Gør man det? Nå. Jeg tror snart, vi er der. Du mangler kun 22, ja. Jeg ved det. Det er sygt. Du skal jo til at bekymre dig. Det er bare TikTok, der skriver deres regler. Nå, okay. Okay, vi mangler 19 følgere. Jeg ved ikke, hvad der sker. Nej, vi mangler virkelig lidt nu. Luna? Jamen altså, nu begynder vi 2 sekunder. Luna, det må du ikke. Jamen, skulle min hund til at spise min mad? Altså, hvad sker der for det? Har du prattet? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg kunne forestille mig, at den var god. Okay, nu mangler vi 9 følgere. Ej, venner, hvad sker der? Ej, jeg er så glad. Jeg forstår ikke, hvorfor I er så søde. Du mangler kun 9, ja. Hvilke parfumer bruger du? Jeg kan lige hente dem. Fordi jeg bruger Good Girl, så bruger jeg Valentino, og jeg bruger Si på Giorgio Armani. Vi mangler kun 5. Ja, ej, jeg elsker den måde, I skriver vi, fordi sådan, jeg føler sådan, jeg ved ikke, jeg kalder jer venner-agtigt. Den måde, I hjælper mig, jeg ved ikke, det er ikke mere. Jeg tror, vi mangler 2 nu. Hvor meget mangler vi nu? Er jeg der nu? Ej, sygt nok. Ej, I er så søde. Ej, hvad sker der? Jeg forstår det ikke. Ej, hvor er I søde. I er så søde, jeg kan ikke have det. Jeg blev nummer 10. Ej, det var godt. Ej, hvad sker der? Men hvad er jeg oppe på? Jeg kan jo ikke selv se det. Jeg kan bare se, der står 10.000. Ej, hvad sker der? Nå, nu vil jeg spise min mad. Ej, jeg forstår det slet ikke.
Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved ikke, hvorfor er I så vilde. I er så søde. Ej, jeg er så taknemmelig, altså. Virkelig, virkelig tak. Men nu har jeg jo nået mit mål. Men det er jo bare takket være jer, fordi I har været så søde.